Hej. Denne gang er det ikke en decideret fiskevideo. Altså, der er fisk i, men det er mere... I den her weekend, der holder Filskov Fiskesø Storfanger Weekend. Og jeg var ude forbi og lige se, hvad det var for nogle fisk, der blev sat i. Og selvfølgelig havde jeg kameraet med. Så det skulle I da lige have lov til at se. De fisk, der blev sat i, de går vel fra 5 kilo, og den største vil jeg nok skyde på, det er svært, men et eller andet 7-8, måske 9 kilo. Men der var nogle rigtig flot fisk iblandt, og her der kan I også se lidt af dem. Der er nogle ordentlige basser, nogle af dem. Jeg har lidt svært ved at få dem ud af nettet. Det er fra 8 til 16. Begge dage, altså lørdag og søndag. 150 kroner, og du skal som minimum fiske 4 timer. Og det er så 150 kroner for 4 timer. Du må fiske alt det du vil, men minimum er de 4 timer. Søen bliver lukket klokken 4. Lørdag. Og så bliver der sat nye fisk i igen. Så der er gode chancer for nogle store, fine fisk. Der er både sat i den store sø og den lille sø. Og begge søer er en del arrangementet. Her har vi lige Jan, der skal stå i vejen. Jeg har klippet og speedet den lidt op, fordi at jeg havde... et kvarters optagelse eller sådan et eller andet. Og det blev altså lidt for... Det blev lidt for mig at sidde og se på. Men jeg har faktisk ikke så meget andet til det. Jeg skal selv derud. Lige at fisk et par timer, eller... Det er så 4 timer, ikke? Og... Ja. Yeah. Det er jo bare at tage ud og give den gas. Der skulle være gode chancer for fisk. Og selvfølgelig så er der er de store, som de har sat i nu her. Og så er der jo så selvfølgelig den gamle bestanddel, som... Altså, søen er jo ikke tømt for fisk i forvejen. Eller, bare fordi de sætter de store i, så er det jo ikke ens betydende med, at de små mindre ikke også er der. Så... Jeg har sådan set ikke så meget mere. Knæk og bræk. Her så er der en chance for, at vi ses. Ja. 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 Der er ikke så meget at sige. At en... Nyd billederne af de her fine basser. Og... Læg en kommentar. Giv mig et like, hvis I synes om videoen. Hvis I ikke synes om videoen og giver mig et dislike, så vil jeg også gerne høre hvorfor. Der kunne jo være, der var et eller andet, I synes, jeg kunne gøre på en anden måde, eller kunne gøre bedre, eller... Ja. Der var lige et billede af mig, eller... Nå, ja. I må have det.